Når der bliver sagt tinnitus, så tænker jeg på den hyletone, som jeg har inde i mit hoved, og som jeg fik for små 25 år siden, som er det første, jeg siger godmorgen til om morgenen, og det sidste, jeg siger godnat til om aftenen. Det er min trofaste ven. Den er ombord 24-7 og 365 dage, og nu på 25 år. Jeg er tidligere luftkaptajn, og jeg blev verdensberømt i 1991, hvor jeg var kaptajn på en MD-80, der kort tid efter, at vi var taget af i Stockholm, mistede begge motorerne, og hvor vi fra 1 km højde måtte glide ned som et svævefly. Ombord havde jeg 123 passagerer og en besætning på 6, inklusive jeg selv. Og vi slap alle sammen fra det med livet. Og fra det ene øjeblik til det andet, der blev jeg verdensberømt. Men jeg fik også nogle men derfra. Et af dem, det er min tinnitus, er jeg næsten sikker på. Fordi de ekstreme adrenalinmængder, som jeg har haft inde i min krop, og dermed også op i min hjerne, de har nok fået skubbet lidt rundt på nogle ting. Når man sidder i en sådan situation, som jeg gjorde, så kommer man ind i et scenario, ind i en verden, som det er meget, meget svært at beskrive på ganske få minutter. Ens hjerne, den bliver pludselig mangefold fordoblet i kapacitet. Men hvis vi skal tage det op i sådan lidt mere forståeligt, så er det klart, at så kører der et scenarie. Det kører jo med alt det, som er et fag, og det vil sige, at det, hvad man har indlært sig, og det at flyve en flymaskine og bibeholde kontrollen over flyet. Men der kører sandelig også scenarier af mere følelsesmæssige karakterer, både relateret til det ansvar, man har over for nogle mennesker, der sidder i sin flymaskine, men også til den familie, som man har derhjemme, og som man måske ikke skal møde igen. Fordi når man sidder i den situation, så er der altså ikke noget med, at man tror, man skal dø. Nej, jeg vidste, jeg skulle dø, og der er en verden til forskel. I perioden efter ulykken, så er det klart, så var der ekstrem stor pres på. Jeg blev konfronteret med hele verdenspressen. Jeg skulle til møder, afhøringer og en hel masse ting og sager, så det er jo, vi er oppe i højeste gear. Og lidt efter lidt, så noterede min kone sig, at i vores privatliv, at der havde jeg desværre svære ved at have det rart, hvis vi skulle ud og sammen med andre mennesker. Og jeg altid været det glade og smilende menneske. Men hun sagde, der er sket noget med dig, Stefan. Og så sagde jeg til hende, at jamen, jeg kan ikke lide at være sammen med andre mennesker, fordi jeg kan ikke, det hyler sådan inde i mit øre, i mit hoved. Og så sagde hun, så må vi jo prøve at få undersøgt, og så gik jeg til nogle undersøgelser. Og der får jeg så for første gang, bliver jeg konfronteret med ordet tinnitus. Og samtidig, dengang jeg fik at vide, at det havde jeg så fået, så spurgte jeg, hvad kan jeg gøre ved det? Og så sagde den pågældende, det skal du bare lære at leve med. Og det synes jeg nok var noget af det værste, han kunne sige til mig på det tidspunkt, denne ørelæge. Den gave, som det er at sidde lige så stille, enten på en sten eller en bjergtop, og betragte og tænke i stilhed, den dybeste stilhed, den er taget fra en, og åbenbart for evig. Så derfor så var det vigtigt for mig at nu takle det. Og jeg tror, jeg læste et eller andet sted, at jeg skulle have et forhold til min tinnitus. Så derfor så blev min tinnitus en, så at sige, imaginær person, som jeg talte til. Jeg sagde godmorgen til den. Jeg sagde til den, nu må du holde din kæft, indtil jeg har tid. Hvis jeg stod over for et 8-årigt barn og skulle forklare, hvad tinnitus er, så ville jeg tage den lille kasse her, og så ville jeg kigge på hende, imens at jeg lige satte denne kontakt på,
forklarer, at sådan lyder tinnitus for nogen inde i hovedet hele tiden, fra morgen til aften. Og så vil jeg sige til hende, at den eneste forskel på min tinnitus og den her kasse, det er den lille kontakt, der kan slukke den. Den anden, den kører hele tiden.